Hvad med Messi eller Ronaldo? Who's the goat? Det ved jeg ikke, mate. Jeg er fuldstændig ligeglad. Jeg har altså ikke fodbold. I umiddelbart, så tror jeg, at altså, min logik, den er sådan, at sådan, der er mange flere, der sådan følger og sådan synes, at sådan en som Ronaldo, han er sådan mere published. Du ved, han er sådan med i flere reklamer, og han er med i flere følger på Instagram og går op i sådan at poste ting og sådan noget. Jeg tror, der er mange flere, der kan lide Ronaldo. Men når det er sådan, at en samtale er nogenlunde 50-50, så er det typisk, fordi ham den anden bare er virkelig, virkelig, virkelig dygtig. Så ud fra den meget dårlige fodboldlogik, så tror jeg, at Messi er bedre. But who knows? No one will ever know. Det virker som om, de ligger meget, meget, meget tæt. Selv når de er blevet nogle gamle mænd, så går folk stadigvæk virkelig meget op i at sammenligne dem sæson for sæson nu her, fordi de har været så tæt op til nu. Nej! Og det var mit meget dårlige fodbold-take. Jeg ser ikke fodbold eller følger med i noget af det. Nu bliver jeg sikkert ristet både i Twitch-kommentarer og YouTube-kommentarfelt. For at have sagt det. Men sådan det jo. Pappefyren. Det ved vi en lille slat om dog, det der sker på vores skærm lige nu. Flame spiller 4 charges i sine Spider-Man. Havde en rigtig, rigtig, rigtig fin sæson. Jeg tror faktisk, var det omkring 16. pladsen, de blev i FNCS Finals. Har nok vundet en god slat mønt. Faktisk haft en bedre sæson, end hvad jeg lige havde regnet med ham og Swag. De overraskede sgu en del sammen. Eller, jeg ved ikke om de overraskede, men de var sådan... Jeg havde regnet med, at de var gode. Jeg havde ikke regnet med, at de var så gode. Virkelig, at Pablo og Swag har haft en rimelig opgudt sæson. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, de har spillet meget. Fordi der er rigtig mange pros, der har haft sådan lidt en sæson, hvor de måske spillede lige lidt mindre, end de normalt gør. Lige nu, der kører der rigtig, rigtig, rigtig mange tweets omkring, sådan, hvor folk de sammenligner Stark-sæsonen med den her sæson, hvor mange games de har spillet i arena og sådan nogle ting. Det er, hvad det er. Så tænker folk, hvorfor har man egentlig ikke spillet særlig meget Fortnite den sæson her? Hvis nu man ikke har fulgt med, så er det simpelthen fordi, hvis vi tjekker Pappefarens loadout her, Spider-Man, det er der kun nogen, der får. Det er bare 10 gange launchpads. Det er det samme som at 10 launchpads, basically en moving. Ah, måske ikke helt. Du ved, det er rimelig god mobility. Og så spiller vi altså ingen shotgun, ingen af jer har dobbelt SMG. Og det er... Det har gjort det til et lidt specielt spil, fordi det mange synes var nice ved Fortnite, det var sådan at lave, du ved, flashy plays, lave nogle gode edits og så ramme et hårdt pump. Og det er ikke en ting den season her. Det har været Controliot / Spray meta, og det er der altså mange der synes ikke lige har været det sjoveste i hele verden. Det er helt sikkert. Pablo i kass har kun 8-9 bills tilbage. Prøv at se om han kan finde en eller anden form for refill. Vi går godt op her. Der kunne godt have været en på den ramte der. Det var worth it risk. Hans sidste mini kommer til at gå af nu her. Og så skal han bare have fundet en eller anden trappeæg, som han kan få lov til at sende. Queasy ned low ground. Det kunne godt have været en mulighed. Spiller stormen her, hvilket ikke... Åh, det er uheldigt. Han hopper op på den forkerte side af konen der. Umuligt at vide. Han havde egentlig, hvad skal man sige, 3 steder han kunne gå hen. Og det var desværre den forkerte han valgte. Eller 4 steder, kan man næsten sige. Moon. Som jeg faktisk aldrig nogen har hørt om før i mit liv. Ved jeg ikke hvad med. Chaffix er stadigvæk i liv. Han er Igon. Ikke flere bælts dog. Spørgsmålet er om han får lov til at vinde. Han brugte lige det bælte han fik fra træet. Den væg der på siden. Kommer den til at koste ham? Hvis han havde en ramt mere, så havde han altså nok kommet op af bakken. Men det kunne godt ligne det Queasy der ender med at vinde den her. Ude i stormen. Eller hvad? Hvad skete der? No mind. Jo. Det blev sgu. QSA. Tjek noget leaderboard her engang. Nap så ind her, Queasy, dansker, bedste dansker, altså Pappefyren, ikke noget der, lad os se hvem det er, vi ellers har med i dag af danskere. Er Dixie the Dog, som stille og roligt begynder at komme tilbage igen, Hellfire er videre, Mikkel er videre, min gamle triomand, Frederik Bugge aner ikke hvem er, men han er altså også. Det er godt at se, sønner, det er godt at se, du allerede er i gang med at impression farm med tweet, pisse fucking godt, mand. 58 below, vi sidder og ser polesej, fordi at Pablo han lige døde lige før. Hvem er bedste dansker lige nu ud over Pappefyren? Det er Not Hellfire. Han er knap så meget Hellfire, som han plejer at være i dag. Han har dog 6 minis og 4 splashes. Han har også en shotgun med. Et sjældent syn. Jo, hvad så lige, mand? Jeg ved ikke, hvorfor hun kigger sådan stiger på den måde ind i kameraet. Det plejer hun ikke at gøre. Det var lidt mærkeligt.
Noget af det, der har triggeret mig rigtig meget den sidste her chat, det er, når folk de bruger deres Spider-Man, når folk har Spider-Man, så kan man aldrig se deres fucking skin. Altså... Jeg vil gerne se på andet end default skin. Skins er vigtigt, Loki. Det opdager man, når man sidder og kigger på default skin hele dagen lang. 78 byg på Hellfire, er zonen spillet lang. Han skal virkelig lige prøve at se, om han kan undgå at lytte til Fall her dog. Jeg gerne. Verdens klasse. Modig nok, han turde gribe sig selv med konen der, fordi hvis bare han var blevet ramt én eneste gang i luften der, så dør han vist til at bygge den kone der. For at kælde på noget Rayleigh her. Stadigvæk nogle store navne, der er kvalget til den her cash cup, selvom at der altså også er ubegribelig mange no-namers. Eller up and coming, om man vil, hvis man skal være lidt... hvis man skal være lidt sådan, you know. Lidt positiv. Mikkel Bug er nede i vandet her. En anden dansker, han bliver altså sikket af Twitter. Skars. FN. Så det ser ud til, at det godt kunne være et Hellfire kill. Mere det her, det er der altså også en mulighed for, at han kan nå at få nogle af de mats her. Jeg mener simpelthen, at han har så meget brug for dem, han går ud efter dem. Og det er ikke noget dårligt call. Kommer hele vejen op til 500 wood. Der var nok endnu flere mats end da, men det var desværre alle dem, han havde i forvejen, der var derude. Kigger meget op efter Highgrounden, vil gerne prøve at se, om han kunne sende. High bliver skudt ud der, muligvis det er her, at Hellfire havde muligheden. Kig ikke efter den i hvert fald. Langt frem i zonen i stedet for. Lige for en lille bøv, sådan der. Swag stadigvæk i live, kan vi se. Hellfire med lidt bedre tracking der, så er det altså kill. Swag ser ud til, at han virkelig er i problemer med både Dixie og Reason i hans boks, men det er Swag, der får lov til at komme ud. What the fuck, man? Det er bare de to andre. Jeg lige nævnte, de ender bare med at dræbe hinanden, og så er han bare alene i live. Hellfire, han popper altså off lige nu. Han får også mange bamser. De kommer flyvende direkte til ham. Uden liv og uden mats. Lige pludselig er de bare omkring ham. Sidder i en rigtig god position her og fået bygget en god dobbeltbox ind i en god position inde i zonen her. Godt pres, han får lagt. Ved, at der er mange, der spiller med meget, meget, meget lav mat procent lige nu. Brutusaj laver noget helt sygt, der var altså lige ved at low-key åben Hellfire fuldstændig. Nu skal vi lige hurtigt have den der mat-mist med, der er omme bag os. Den kunne godt gå hen og blive vigtig, nemlig. Jeg tror ikke Hellfire så mat-misten, det er lidt uheldigt. Det kunne godt, hvis det havde været en helt fuld mat-mist, så kan det altså være forskellen på, om han får 6. nu her, eller om han kunne have blevet ude bagved, spillet noget zone. Nu kommer der i hvert fald en situation, hvor man virkelig godt kunne bruge en mat-mist. Vi må helst ikke få en 6. her, vi skal gerne længere ind i gamet. Vi har ikke flere mats tilbage. Hellfire er en bag en, får en 5. rammer 30 på pumpet. Lidt uheldig, har faktisk fint nok styr på pisen her, men ender med at dø til Janis. Den 5. plads til Hellfire er stadigvæk en godt game, men det kunne altså lige have været lidt bedre, hvis lige vi havde fået den med i misti der med, tror jeg. Janis får 1, Janis han får 2, og så er det altså også samme på 5 eliminations. Ikke med de største match i hele verden. Han kan ikke bygge nogen steder på grund af det her træ, der ligger. Men Narko, han har ikke tænkt sig at prøve at ramme en skud i hans liv. Og derfor bliver han altså nummer 2 ved game. Janis, han vinder game nummer 2. Til at vinde her en gang. Og så kan vi lige hurtigt kigge og se, at Janis, han altså ligger nummer 1. Hellfire bringer sig selv hele vejen op på en 5. plads. Dixie på en 16. var også godt inde i game. Swag på en 20. Vi har Pablo på en 27. Mikkel Buka på en 30. Og så skal vi altså nok skåle en lille smule for at finde Livsjø, og nok endnu mere for at finde Frederik Buka. Men, og endnu mere for at finde Steno. Men det er kun top 55 skutteren, de skal arbejde sig ind i for at tjene $200. Hvad sker der, hvis man har minus på sit F1 hold nu? Du kan ikke starte med minus, man. Oh, der er en i boksen på Hellfire. Jeg har helt glemt, at vi lige var ramt lægge. Hvad fanden skete der lige? Det var lige fucking roll to reverse, det der. Det er bare sgu lige en god omgang rolls reversed. Hellfire sidder tæt på væggen, der var en der flyver ind, han sidder lige en ramme. Så er han bare ud igen. God repad her. Det er ikke ud til, at der rigtig er nogen, der spiller high gunten. Det kan ske, Pablo han har tænkt sig at spille high. Det har han ikke. Det har Hellfire heller ikke. Der er ikke nogen, der er interesseret i at holde den high gunt. Det skal de bare ikke bede om. De ved bedre end mig, det er helt sikkert. Jeg synes Hellfire bruger lidt mange matcher dog i forhold til... Altså... At han egentlig chillede nogenlunde, at det er en lastbil, jeg sidder nede i low-gun, der bare nuller rundt. Det kunne godt ske, at man lige skal prøve at kigge en lille smule om den lastbil der, den stadigvæk bare flyver rundt. Hvad der sker her? Der er 2 mand inde i lastbilen. Jamie, men du skal hoppe ud, eller så skal du gøre et eller andet. Hvad er det, jeg ser på?
Hvad der sker i hovedet på manden? Du bliver nødt til at løbe mod solen, min ven. Han er her nede sted. Er han døde bare her? Hold kæft, en have, mand. Så er vi Hellfire på height. I mellemtiden, mens vi sidder og kigger på alt kaosen, der sker nede i lukkeren, så på height, der er det lige lidt mere roligt. Jeg kunne da altså godt se ud som om, at Hellfire, han klarer sig ualmindelig fint, lige på nuværende tidspunkt. 22 mand i live, det er top 10 for kanalpointene. Han har også Spider-Man stadigvæk. Sparer lige en lille smule mats her, vil lige at bygge frem på den måde, connecter sig meget hårdt, så de mats han sparede, de forsvandt godt nok hurtigt i en connection. Queasy kommer flyvende der. En mand, som heller ikke er bange for at spille high. Zonen trækker lang igen, og det er ikke nødvendigvis dårligt for Hellfire, for det betyder, at dem nede low ground højst sandsynligt løber hurtigere tør for mats. En han går på high. Han er noget modig. Han laver det her tit her med, hvor han sådan, du ved, hopper ud midt i ingenting, og så bruger Spider-Man midt af for at redde sig selv fall damage. Og der vil jeg bare sige, det har jeg prøvet masser af gange, hvor at at den bare ikke tager fat i noget, Spider-Man. Spider-Man, den er bare fuldstændig ligeglad. Der er en, der prøver at sende high på Hellfire. De bliver skudt ud begge to, og lige pludselig ser det ud, som om det er en ny mand, der har high. Hellfire er faktisk fuldstændig ligeglad med den high-gun der. Det er fandme lidt specielt at se. Har ikke tænkt sig at kæmpe for den overhovedet. Får lige samlet en shotgun op her midt i late-gamet. Det er nok nu her, hvor vi kommer ind i de perioder af gamet, hvor shotgunen nok egentlig kan bruges til bare en lille slat. Ikke dårligt for os også lige skuddene med her. Kommer langt frem i zonen igen. Se Hellfire, han er altså noget dygtig til at spille med en Spider-Man her. Det må man give ham, den har han prøvet før. Jeg ved faktisk ikke helt, hvorfor han er så god, men fordi at de lander greasy, både solo og i duo, så vidt jeg ved. Ham og... Jeg tror, han spiller med Andretta nu. Efter at det ikke gik så godt for Flores og Andretta, og det ikke gik så godt for ham og Neps. Der dør Swag, altså. Det er en top 6 for Swag, så det er heller ikke dårlig game overhovedet for ham. Han har stadigvæk to af de her armored walls at hælde. Lidt uheldig, han kommer nok til at tage en 3 ticks for at få det her bækse af. Det havde han nok ikke helt brug for. Flere mats til Hellfire her. Spørgsmålet er, om han kan få top 2'en her secured. Han kan høre Mergin løbe rundt og spiller stormen derude. Han ved, han er low. Det er keyroar på highgrounden. Og han falder altså hele vejen ned i boksen til Hellfire. Så er det bare en 110 og bap. Og så har vi altså en 5. plads i sidste. Og en sejr i den her. Det kunne godt se ud som om, at det kunne være en dansk føring, vi er ude i her. Det er det også. 76 point for Hellfire, og jeg mener, hvis jeg husker nogenlunde tilbage her, det her det er efter 3 games, og dengang hvor Livsje han vandt sin cash cup, der vandt han med sådan noget 98 point eller sådan noget. Så vi snakker måske, altså lige 20 point mere, så er det måske ved at være deromkring, hvor at vi faktisk har mulighederne for at vinde. Men det er hvad det er, chat. Vi har mange eksperter i chat, det er godt at se, fordi I ved, hvor vi skal bruge eksperter henne, chat. Det skal vi i udopstegn F1 inden på holdet.dk, fordi der har vi lavet sådan en lille for sjov liga til alle os, der følger med i Formel 1, hvor vi har tænkt os at prøve at se, hvem der er det klogeste Formel 1 hoved på den her glimrende sportsgren her. Hvorfor ser du ikke mit hold? Der er 6.000, der er sendt. Lad mig se. Has på væggen, has i bilen. Der står den, Perez, Magnussen, Sainz. Du har det samme hold som mig, der må der være penge i overskud ved det der, er der ikke? Er der ikke penge i overskud på det der? Du har næsten det samme hold som mig. Jeg tror først det kommer ud i efteråret. Utilis. Lad os også lige hurtigt kigge på, hvad fanden er der sker lige nu? Så har vi lagget. Det betyder, at han har åbnet og babbet alien i baghovedet. Vi spiller altså solos lige nu. Det er ikke duos. Og alien med bananbukserne her. I lick toes er altså røget tilbage til lobbyen. Godt at se. 37 mand i live. Hellfire er i gang med game nummer 4. Lige så mange charges har han i sin Spider-Man. Og et par gode games her imod slutningen. Så kan Helle altså nok kalde sig selv. For jeg tror, back to back. Er det en back-to-back Hellfire, han vil lave? Jeg kan ikke helt huske, om der har været en solo cash cup. Ham og Andretta vandt en duo cash cup for ikke ret lang tid siden. Men jeg kan ikke huske, om der har været en solo cup siden det.
Oh, så kunne vi også lov til at se, hvad skin har spillet. Er det en back-to-back chat? Jeg er faktisk lidt i tvivl. Jeg er lidt i tvivl. Maria kommer også hjem med mad nu. McDonald's i dagens anledning. Et par spicy nuggets af det, jeg har ramt. Jeg vil sige, jeg sparkte jo alt McDonald's mad, der er på min, min soppepånd. Og den der homestyle der med syltet rødløg, den er... Hvis ikke man har givet den en skud endnu, så bliver man nødt til at give den en skud endnu. Men jeg var ikke så meget i burgerhumør i dag, så jeg ramte lige nogle nuggets i stedet. Og det er også lidt nemmere lige at sidde sådan der. Hello. Nu må vi se. Når Rayleigh problemer herinde på den anden side af væggen, det kan godt ske, at det bliver... Ja, næsten tredje gang i dag, jeg har lyst til at sige, at vi ser Hellfire dræbe Norm Rayleigh. Super fint kommet frem her. Hellfire har altså muligheden her for at få sig selv placeret halvgodt. Åh, det er en hurtig rampe, den der. Hurtig rampe, han lige, eller hurtig kone har fået lavet om til en rampe, og så er det altså en verdensklasse armored wall, der lige bliver placeret der. Hold da op. Det er altså det, vi skal bruge noget mere af. Gammel Biltager vil han ikke ind i. Han dykker hele vejen ned i lowdown. Forlader sig selv et halvdårligt peak. Men manden på den anden side af ringen bliver fuldstændig sikket på siden af. På samme tid tre bills tilbage. Skal lige have et dobbelt big shield af her. Og så skal han ud og prøve at se, om han kan finde en eller anden vej ind i en kasse. Heldig, du kan nok godt nå at få det andet big af også, inden at vi behøver at gøre noget. Bare lige for at få de sidste liv. Det kunne være dem, der gør forskellen. Oh my god, der er 13 bills der. Det var ikke kun de sædvanlige 5, man får. Det der, det kunne også bare lige have været to brick, eller to wood, der lå fra early gamet. Det ender der altså med ikke at være. Hellfire, han får selv længere. Læg mærke til, at han er meget, meget, meget passiv lige nu. Jeg tror lidt, han har luret den, det her med. Han behøver faktisk ikke at lave helt vildt mange plays. Han skal bare blive ved med at arbejde sig ind i gamesene. Hvis bare han bliver ved med at få sådan 15 point per game, så skal han altså nok ud i hvert fald som 2 i den cash cup her. Han dør på en en meget sæson, eller chapter 1, eller chapter 3, sæson 1-agtig måde. Så lige pludselig så er der bare en mand i kassen, og så er der bare MK, der bliver holdt i bunden, og der ikke bliver skudt i den, så er SMG'en bare på vej. Hold op, mand. Oh, der kommer Minister Tonne lige simpelthen ind. Jeg lige hører hver gang Anton, han lige slasker sit hoved imod min dør herinde, for det giver bare lige sådan duk. Så åbner døren bare stille og roligt. Så kommer der en meget træt Mr. Tonne valsende ind. Han har været hjemme med Marias forældre i dag, og de har også hund. Han ligner en mand, der ikke har lyst til at gå en aften tur i hvert fald. Det er helt sikkert. Der kommer til hund. Så går Anton med hans hjertekød i grunden. Ja. Helt fuldstændig til forladeligt. Så kan man sige lige hen. Så er det sådan, at man har en grønne hjertekødben. Og så er det sådan, at man har en grønne hjertekødben. Så mister du bare de kødben. Malibu på lowground. Malibu er classic faktisk. Og fuldstændig off. 9 kills på nu tidspunkt. Der er noget i vandet for de russiske spillere, som lige pt. Gerne må spille, men ikke må få nogen penge. Hvis Malibu han går hen og vinder den her cup her, så tror jeg faktisk ikke, han får en eneste krone for det. Fordi det er jo lidt sådan, det er at være russer for tiden. Det er en lille smule sanktioner imod alt, hvad de laver. Fanden, det er Anders på height! Anders på Smurf-accounten! Jeg ved ikke helt, om Visne, han bygger alt det her af med vilje. Fordi han ved, at ham på toppen har mistet helt vildt meget hvidt liv. Eller han bare ved et uheld spiller den her fuldstændig vildt rigtigt. Det er pisse flot. Faktisk, og han ender faktisk bare med at få en gratis sejr, har jeg sat ud til, bare på hvid hele. About that. Jet, der er for, altså, der er for meget waffle, jeg ved. Jet og trolde Fixie, ikke godt? Jeg lover, det er blevet vores allesammens liv at trolde Fixie, fordi han bliver triggered så nemt. Altså, det er så dejligt. Nice, Buck. Let's go. Så lykke med det. Okay, lad os lige se Hellfire her. Lige se, om han kommer godt igennem det game her. Hellfire har altså spillet 4 meget consistent, solide games. Han har stort set ikke haft nogen problemer overhovedet, før at han sådan virkelig løb tør for match. Han spiller ned til, at han basically har 0 match tilbage. For at være helt ærlig med ham. Holder sig i front med Spider-Manden.
der var den fejl, vi lige snakkede om lidt tidligere dog. Eller ikke fejl, men den bug i spillet, der er, at nogle gange så tager Spider-Man bare ikke fat i noget. Når man hopper ud over på den måde, hvor jeg sagde, at han er simpelthen den modigste mand i hele verden, og han tør gøre det der. Det var altså også første gang, hvor at det sådan lige gik en lille smule galt der. Heldigvis gik det ikke helt galt, han kunne falde hele vejen ned og dø til forhold. Han mistede kun 40 liv, to splashes havde han, så det var rimelig hurtigt over igen. Lad os håbe, de to splashes ikke rigtig gør en forskel, men... Altså heldigvis for tiden, det er sådan lidt ligesom bare at transportere et eller andet fra A til B. Han er bare bagerst i zonen, så bruger han sit Spider-Man op for os i zonen, så bygger han en boks, og så... Han piker ikke engang eller noget, han sidder bare sådan her, ind i sin cone, kigger ud, sidder han bare og venter. Han ved godt, jeg har 71 builds, de andre er højst synligt noget mindre, fordi at du ved, jeg bruger Spider-Man, det gør de ikke. Så jeg skal bare blive ved med at bevæge mig fremad, og så kommer killsene helt gratis at samme point. Det her med sådan at force at lave plays, som han gør, for eksempel gør nu, det er her, han risikerer at dø. Sådan, uden at have den helt store grund til at prøve at lede efter noget lige nu. Opdager det meget hurtigt, bliver også coachet af en mand, der hedder Chokoladen. En ny coach, der er på vej frem, som virker til at være rigtig, rigtig, rigtig dygtig. Kommer egentlig super fint ud på siden her. Laver en ny boks, har muligheden for at gå efter dig, lægge toes nede under ham. Vælger jeg ikke at gøre, det sidder egentlig meget fint her. Solen spiller lang igen. Det er bare endnu en omgang Spider-Man. En spooter enkel igen. Jeg vil prøve at se, om vi kan få lov til at få dræbt Atlantic Livship lige pt. Kan vi ikke. Stadigvæk 24 builds, top 18. Heights er altså noget weak ude her. Står på for et floor, en cone. Hell prøver at gå opad her. Og der sker det altså igen det her med at hoppe ud over siden og bruge Spider-Man. Det er altså farligt. Det er altså farligt. Helvede godt, at nu skal refill dog snart til at falde top 14 lige nu. 3 builds tilbage, 2 builds tilbage, 1 build. Altså alt hvad der er arbejde med i serien her. Han havde altså tid til lige måske at poppe en mini. Han ender altså på den 11. plads, tror jeg desværre endda. Det var lige inden det rigtigt blev begyndt at blive sjovt med pointen, men stadigvæk fint. DKS er altså tættest udfordret, så lad os lige bare holde dig op og af. Mega, mega højt i game her. Hvorfor er den det? Livship. Er i live? Så jeg ved godt, selvom jeg sagde, at vi skulle blive på lige på DQS, så er vi altså lige over på Controllerman Livship. Som er controller, som man kan se. Han har altså aldrig prøvet at misse et skud før i box. Hold da op den tracking. Livship kommer faktisk super fint ned her. Finder faktisk et sted herinde bagved. Men det er hans det er hans edits! Det er hans gamle builds, det her! Hvad er hans AMG? Ej. Det kunne jeg sige 2 her. Det er altså ikke så godt for Hellfire, men... Hold nu op. Men hvor kunne det nogle tricks, at det lige var hans builds der. Det kunne jeg få muligheden igen her, for at det er ned i boksen. Går hurtigt efter det. Vender sig rundt, og det er Vico. Der ender med at må lade livet. Han ender med at dø her. Det bliver en anden plads. Det er Finks. Bjørne Smiley. Se hvad der er. Det er stadigvæk Hellfire på toppen, men DKS med den her anden plads her med 7 kills bringer sig altså godt op, og der er kun et game tilbage. Hellfire fik kun en enkelt elimination der, men han er blevet nummer 5, nummer 1, nummer 14, nummer 11. Det er super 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 fint. Han har gjort sit til det. Jeg vil sige, at han har nok allerede secured top 5 i dag. Jeg kunne ikke forestille mig, at han ryger ned under top 5. Og i chat, her kommer det. Sidste game, det vi alle sammen har ventet på. Vi har Hellfire i live, vi har DKS i live, vi har Finns i live, og vi har Kiro i live. Alle i toppen af live. Hellfire har dræbt Ping UK i midgamet og har fået 12 chili splashes. Han er også Spider-Man. Der var en launchpad der åbenbart. Så altså absolut muligheder for Hell om at gå hen og vinde turneringen her. Det ud til, at han har brugt en launchpad mere, eller hvad? Fordi han kom der lige et godt stykke højere op i luften. Han skal bare tage det stille og roligt, spille sikkert. Han har så meget hvid heal, så mange chili splasker. Det kan nærmest ikke gå galt, medmindre der sker et eller andet random. Tapper væk fra modstanderen her. Super, super, super fint. Det han har gang i. Tilbage op i konen. Det er tydeligt at se, at han har forberedt en eller anden form på gameplan, eller sådan en måde, han gerne vil spille på. Det her med hele tiden bare Spider-Man frem. Så vipper han konen op, alle tre hjørner af konen op, og så sætter han sig op, og så sidder han og kigger. Der er en inde i hans voks, eller hvad?
What the fuck, man? Hvad skete der? Så er der bare en i hans kasse lige pludselig. Godt, han har chili splasheren. Det går hurtigt. Oh, det der, det går også hurtigt. Der ryger alle hans matcher, så der går han godt nok lige fra at have 50 spils til at have 15. Nej, han dør early. Og DKS er stadig i liv. DKS allerede med lige så mange point som hell. Han sidder på 0 bills lige nu. Hvis han dør lige nu, så kan det ske, at Helen kan vinde på tiebreakeren. DKS, han skal altså dø her, det gør han ikke. Men vent, hans point gik ikke op, eller hvad? Og han har 115 nu. Solus i en nødskal, desværre lige pludselig, så sker der et eller andet, som er meget svært for Hellfire at styre. Så er han altså bare død lige pludselig. DKS ser ud til, at det er ham, der kommer til at vinde turneringen. Kiro er stadig i liv, men han har 16 point foran. Det er ikke rigtig ud til, at der er super meget at gøre her. Det er bare DKS, der bare kommer til at tage den. Det er fandme uheldigt. 12 mand i live også kun. Han spiller også uden shotgun. Det har han gjort hele den sæson her. Han har ikke brugt shotgun på noget tidspunkt i den sæson her. Jeg synes, det er helt synd for Helle, fordi Helle, han har gjort det så godt i så mange cash cups den her season. Han har også vundet en duo cash cup og været med nogle gode resultater i en anden solo. Men at han havde så dårlig en FNCS sammen med Neps den her gang, det havde han ikke fortjent. Og han havde heller ikke fortjent andet end at vinde i dag. Jeg tror faktisk ikke engang, han bliver nummer 2. Det gør han nok. Ellers så skal Kiro godt nok poppe noget off. Men nu må vi se DKS på en eller anden måde. Han har altså haft 0 match lige siden, at der var, jeg ved ikke, 20 mand i live eller sådan noget. 25 mand i live, der sad han på 2 builds. Hold da op. Okay. Så tænder man altså også lige for afterburneren her. DKS, uheldig, han ikke lige fik sig selv connected til det der var bad sniper. Falder et langt stykke, lignede altså lige hurtigt en, der var ved at dø til fall damage. Der synes jeg, fordi det lignede lige, han ikke har nogen liv før, men han har bare fået 2 kills i mellemtiden. Jeg ved ikke, hvordan DKS stadigvæk er i live. Ja. Så har man altså også heldet med sig, når at man lige får de her care packages her på de rigtige tidspunkter. Så er det meningen, man skal vinde turneringen på sådan en dag her, hvor man bare lige pludselig midt closing lige ser den body, og så den bare lige har 36 bæltsten, når man sidder på 0. DKS er dygtig til at bruge sin SMG, men han er også controller. En tredje plads til ham det game her, det sikrer altså ham sejren i turneringen ser ud til. Men lad os lige se den færdig og så komme ud af gamet og se om vi ikke får Hellfire op på anden pladsen. Det er Vortexos, der vinder sidste game med 5 eliminations. Hellfire på anden pladsen, 113 point. Havde fortjent at vinde i dag, synes jeg. Jeg synes spillet er rigtig, rigtig, rigtig flot. Men en anden plads til Hellfire. Jeg er ikke helt sikker på, hvor mange penge det er. Pablo bliver nummer 9. Også en rigtig, rigtig flot turnering, han har spillet. Har været meget anonym. Faktisk havde nogle 2 gode games, så må han have faldet lidt af på dem. Død en gang off spawn, så havde han godt sidste game til at secure the money. Dixie, en mand, man ikke hører fra meget mere. Men han har altså også spillet en turnering i dag. Han får altså en 17. plads i dag. Swag falder desværre lidt af på den, efter han har spillet 3 rigtig gode games i starten. Så havde han ikke lige frem tur i den imod slutningen. Fik faktisk slet ikke flere point, tror jeg. Han bliver nummer 31, Livsje nummer 33, vi har Mikkel nummer 43, får altså penge i dag. Det er top 55, der får penge, og så er der også et par danskere her, der ikke får penge. Det er Steno, og det er Frederik Buga, der havde deres første tur ind i final. Sådan her ser pengene altså ud. Hellfire, han kommer til at løbe med de $900. Og så er der faktisk stor hop her, så vi ser, hvad må det være. Pablo løber med 500. Jeg kan faktisk ikke helt huske, hvor det var, de andre lå henne, men jeg tror, at det er sådan noget der omkring de $400, $450, de muligvis får fat i.